12-nyhederne tirsdag. Goddag. Debatten går om Tyrkiets optagelse i EU, og det har stor betydning for hele Europaparlamentet, hvori der også er mange delte meninger. Hvis Tyrkiet går hen og bliver godkendt, kan det gøre krav på helt op til 82 milliarder kroner i landbrugsstøtte, og det er penge Danmark skal med til at finansiere. Tyrkiet halter også bagud, når det gælder om menneskerettigheder og undertrykkelse af kvinder, og det er jo langt fra vores tolerancegrænser i Danmark. Tyrkiet er også et af de lande, hvor lønnen er allerlavest i Europa, og det vil automatisk være med til at føre til, at bruttonationalproduktet samlet set i hele Europa vil falde, som det ser ud på en statistik for 3 år siden. Tyrkiet skal optages og godkendes af alle medlemslandene, og der er mange delte meninger og holdninger om det er positivt eller negativt, at Tyrkiet kommer med i samarbejdet. Tyrkiet kan med sin gode placering bidrage positivt med kommunikation mellem Vesten og Mellemøsten. Det er noget, der både vil gavne EU og NATO. Tyrkiets BNP ligger væsentligt højere i 2012 end hele gennemsnittet i EU. Det kan være medfaktorer til, at de kan få et ja til medlemskab i EU. Tyrkiets økonomi er en sund økonomi og kan være med til at redde mange af EU's fattigste lande. Det er fordi, at EU består af mange frihandelslove, som gør det lettere for Tyrkiet at afsætte varer til andre EU-lande. Det kan være med til at skabe stabilitet i den europæiske finans. Under krisen var Tyrkiet verdens 17. største økonomi, og de penge, som tyrkerne har, vil vi gerne have del af. Vi sender her på TV2-studiet igen kl. 16. Tak for nu, og på gensyn. Ja, den er begyndt. Hold nu kæft.